Fra 2023 er Estland fortsat fokuseret på at sikre sin uafhængighed, frihed, territoriale integritet, forfatningsmæssige ordning og befolkningens sikkerhed. På trods af sin historie med forskellige fremmede magters styre opnåede Estland uafhængighed i 1918 og genvandt den i 1991 efter at være blevet tvangsindlemmet i Sovjetunionen i 1940. Landets sikkerhedspolitik har til formål at beskrive sikkerhedsmiljøet i begyndelsen af 2023, at skitsere Estlands mål og at sikre befolkningens sikkerhed. Den igangværende krig i Ukraine har haft en betydelig indvirkning på sikkerheden i Estland i 2023. Estland, som har en fælles grænse med Rusland, har nøje fulgt situationen i Ukraine og har taget skridt til at styrke sine egne sikkerhedsforanstaltninger som reaktion herpå. Estland samarbejder med NATO og USA for at styrke sine sikkerhedsforanstaltninger. I februar 2023 besøgte den amerikanske ambassadør i Estland Taba-basen for at mødes med de amerikanske styrker, der er stationeret der, og medlemmer af de estiske forsvarsstyrker og NATO-battlegroup. I april 2023 øgede NATO støt sin militære tilstedeværelse langs sin østlige flanke som en magtdemonstration over for Rusland. Estland sluttede sig også til 34 stater, der forpligtede sig til at støtte et forbud mod Rusland og Hviderusland ved internationale sportsbegivenheder. I februar 2023, forud for Riigikogu-valget, havde Informationssystemmyndigheden i Estland forberedt sig på potentielle cyberangreb, da der havde været en stigning i antallet af angreb på det estiske cyberspace i løbet af det seneste år. Estland har også deltaget i cyberforsvarsøvelsen Lockseals 2023, hvor det fælles hold Sverige-Island, det fælles hold Estland-USA og det polske hold var de mest effektive hold. Desuden blev det i en rapport fra Estonian World bemærket, at befolkningens følelse af sikkerhed i Estland er faldet, idet kun 47% føler, at Estland er sikkert i øjeblikket. Generelt set har krigen i Ukraine øget sikkerhedsbekymringerne i Estland i 2023, hvilket har ført til øget opmærksomhed og forberedelse til potentielle cyber- og militære trusler.